Så Luna, du har haft dine første prøver til Dansk Melodi Grand Prix. Hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået rigtig godt. Vi har nået meget i dag og blevet klar over, hvad vi sådan skal på scenen. Det bliver rigtig hyggeligt og intimt. Og vi prøver at skabe sådan stemning, som om vi sidder og spiller sådan lidt for os selv, men samtidig, ja, jamen det får folk jo at se. Det bliver lidt anderledes fra det andet, tror jeg. Så jeg håber, folk kan lide det. Og udover det har vi så holdt lydprøve, og jeg har for første gang sunget med in-ear, og jeg synes, lyden er rigtig god, og jeg føler mig tryg. Så jeg det er tror, sådan det en lille højtaler-øresnegl, man får ind, så man kan både høre sig selv og musikken. Det er lidt ligesom de der høretelefoner, man har nu til dags til iPods og så videre med sådan en lille skum ting. Og så kan man slet ikke høre noget andet end det, der kommer ud af høretelefonen. Og så kan man simpelthen høre sangen og sig selv og koret, og så kan man justere op og ned, sådan så niveauet passer til en, sådan så man føler sig tryg, når man synger. Og kan du ikke fortælle, hvordan er det egentlig gået til, at det er dig, der skal stå på Grand Prix-scenen? Jamen, det er en ret lang historie, eller i hvert fald, det kom ud af det blå, altså, fordi jeg var på vej til Schweiz og skulle på ferie og slukkede min mobil. Og da jeg så kom derned og tændte den igen efter flyveturen, så havde jeg en masse ubesvarede sådan opkald eller sådan beskeder på telefonsvaren om, at Chief One og Remy gerne ville have mig til at synge deres sang til Grand Prix, som var ret overraskende, fordi jeg har aldrig snakket med dem før eller haft noget at gøre med dem. Men de har fundet mig via Facebook på en eller anden måde, fået mig anbefalet og tjekket mig ud og synes jeg var god, så det er sådan. Og hvad var så dit første indtryk, da du hørte Should Have Known Better? Jamen, jeg synes, den var enormt fed. Og jeg blev sådan helt rørt, fordi at teksten sådan virkelig rammer mig. Og den kunne lige så godt handle, det kunne være noget, jeg selv havde skrevet om mit eget liv. Og det var derfor, jeg også blev så vild over at være med og synge den her sang. Fordi jeg virkelig føler, at jeg kan virkelig forholde mig til den. Og den rammer godt, synes jeg. Og uden at afsløre for meget, så kan vi godt sige, at det er ikke sådan en super Grand Prix-agtig sang. Der er ikke meget sådan biu, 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 og en halv tone op, og en vindmaskine og sådan noget. Hvad er det, I ligesom bidrager med til Grand Prix, som gør det nyt og som gør det anderledes? Jamen netop det der med, at det ikke er det, man forventer fra Grand Prix. Altså jeg tror, mange folk vil synes, at det er overraskende, at vi netop ikke går så meget amok. Altså, det handler meget om sangen og budskabet og teksten og den der intime følelse. Og ja, det er i hvert fald ikke noget, jeg rigtig har hørt i Grand Prix før. Og det er derfor, jeg synes, det var fedt at være med den her sang. 21. januar, lørdag aften kl. 20, der går det løs på scenen i Gigantium. Hvordan kommer tiden frem til showet til at se ud for dig? Hvad skal du? Jamen, i morgen skal jeg til pressemeddelelse og prøve kostymer og til en masse møder, og så skal vi selvfølgelig til Aalborg op til fra den 19. til den 21. og lave en masse generalprøver og prøver og koreografiprøver og sikkert noget mere lyd og alt muligt lys. Så det bliver vildt, fordi jeg har aldrig været med til sådan noget før. Så jeg glæder mig ret meget til at sådan være med til processen og opleve, hvordan det hele er at være på tv og kamera og alle de her ting. Og hvad så, når du så skal ind og synge dit nummer, og du har 3 minutter, hvordan bliver det at stå der på scenen, tror du? Jeg ved det virkelig ikke. Altså, det bliver stort, kæmpestort, og jeg glæder mig. Men jeg tror også, jeg kommer til at få nerver på, når der er så mange mennesker. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før, men forhåbentlig bliver jeg ikke for nervøs, fordi vi har jo haft generalprøver og så videre, men det bliver helt vildt. Jeg glæder mig helt vildt.